Jeg er jo sådan en hjemmegående husmor. Nej, jeg er på arbejdsmarkedet faktisk. Ja, og det er simpelthen fordi, jeg kommer fra Bornholm, og det tager du om. Ja, men altså, jeg kan godt lide at strikke, og jeg kan også godt lide at løbe, så jeg synes, det er en rigtig god kombination. Ja, over i Bornholm, der har vi ikke fingerstrikkeløb, så derfor løber jeg hele vejen til Jylland. Jamen det er fordi, jeg kommer fra Bornholm. Der kom den svenske over. Jamen jeg kommer jo fra Bornholm, og der har vi ikke fingerstrikkeløb. Altså, jeg synes bare, det er en rigtig god kombination, fordi jeg kan både godt lide at strikke og løbe. Ja, så er jeg også en smart kombo. Er der ikke langt til Bornholm herovre for at strikke og løbe på samme tid, når man kan gøre det hver for sig? Nej, for vi fingerstrikkeløber ikke over Bornholm. Og hvor har I så hørt om denne sport? Jamen det er fordi, at jeg har lige fået en computer. Og ja, du fortæller resten af historien. Ja, altså vi... Og så gik jeg på Google, og så fandt jeg ingen Lise. Nej! Ingen nej! Lisa Gersrud, hvor har I hørt om den her sport i dag? Ja, det er fordi, jeg kommer jo fra Bornholm. Og der har jeg lige fået en computer. Ja, du fortæller resten af historien. Og så kan man selvfølgelig finde det inde på noget. Jamen ja, så gik jeg på Google. Internettet. Jeg gik på Google. Ja, jeg kommer jo fra Bornholm. Og der har jeg lige fået en computer. Ja, og så er det jo, man kan finde sådan noget inde. Ja, så gik jeg på Google. Og der googlede jeg. Inde på internettet, ja. Ikke? Og der faldt jeg pludselig over en artikel, som der stod, at frøken Gammelgaard, hun havde lavet noget fingerstrik. Og så tænkte jeg, helvede mor, jeg er helt tosset med fingerstrik. Ja, så kom hun så over til os, ikke? Og så strikker vi. Jeg løb helt over vejen over Atlanten. Ja, det var...